velkommen til. Vi har her til aften set Gentofte Stars spille mod FC Energy. En sejr til FC Energy på 3-0. Og her vil vi lige lave lidt medtak, blandt andet med to interviews af André Passant og Esbjergs assistenttræner Thor Drister. Men lad os starte med at høre, hvad Esbjergs assistenttræner Thor Drister sagde. Så har vi fanget Esbjergs assistenttræner Thor Drister efter en 3-0 sejr over Gentofte. Thor, det var en fin sejr, Fyre. Ja, det var vigtigt. Jeg synes, vi spillede solidt, og vi ved igen, Toft er et hold, der er svært at åbne op defensivt, og jeg synes, vi var meget tålmodige i dag, og var disciplineret med klubben, og til dels i forhold til udvisningen. Ja, det er jeg enig med dig i, og de kommer ikke rigtigt. I holder dem helt på fadet, og I får prikket 3 ind hos dem. De har haft en tendens til at lukke meget få mål ind. Hvad er opskriften på, at I får lavet 3? Jamen, jeg synes, vi holder godt i pukken, og vi er tålmodige, og vi flytter den godt rundt i angrebszonen, og så får vi et par kontra, et par gode individuelle præstationer på nogle mål. Vi på Hockey Time har kåret jer som det hotteste hold i øjeblikket. Hvem er der overhovedet nogen, der tør vælge jer i øjeblikket, tror jeg? Det ved jeg ikke. Det må tiden jo vise. Vi fokuserer på at være klar, når slutspillet starter. Og at vi så vinder kampe samtidig, det er jo kun rigtig godt for mentaliteten inden i slutspillet, så nu må vi se, når den tid nærmer sig. Og også som resultaterne er flasket sig i dag, altså at Aalborg vinder over Rungsted, og Frederikshavn slår Herning, det er vel også godt for jer? Ja, selvfølgelig er det det ikke. Nu er vi et point for fjerdepladsen, og den er jo altid rar at have. Hjemmekampe i kvartfinalen betyder meget for drengene, meget for holdet og meget for klubben, så det kunne være rigtig rart at få det. Og specielt også, når man tænker på jeres sæson. Altså, I spillede rigtig godt i CHL, så fik I en katastrofal sæsonstart, og så virkelig som om I peakede igen. Er det været bevidst, at I sådan har peakede 2 gange inden over den her sæson? Jeg vil sige, det er svært at peake hele sæsonen, og der skulle måske lige bundfældelse lidt efter Champions Hockey League, og nogle ting, der lige skulle indprintes igen, og det synes jeg, vi har fået gjort, og jeg synes, vi har lært meget af den her sæson. Jeg fik jeres nyeste signing, Jordan Nackstedt, med i dag. Vil du lige knytte en kommentar til ham? Jamen, jeg synes, Jordan spiller solidt. Jeg synes, han er rigtig god til at komme ind og få rykket sig fri i slottet. Han er god til at spille sine holdkammerater, og han har et fysisk element i sit spil også. Og det er alt sammen noget, du kan bruge i et slutspil. Det er super. Tak for det så. Selv tak. Jeg skal selvfølgelig også høre, hvad hjemmeholdets André Pisson sagde. Så har vi fanget André Pisson efter en ærgerlig 3-0. Et ærgerligt 3-0 nederlag til Esbjerg. Prøv at sætte på kampen. Ja, lige nu er vi bare skuffet, men helt simpelt så var vi der ikke i dag. Og ja, det er en kort forklaring. Vi var ikke klar i dag, og det blev vi straffet på. Halvvejs ind i kampen er den jo helt lige. Altså sjældent har jeg set en mere lige hockeykamp, og så er det ligesom om, at den knækker over. Ser du nogen sådan åbenlyst forklaring på det, eller er det bare et spørgsmål om, at de stadigvæk ikke var med der? Nej, som du siger, det kunne have gået begge veje, og vi har også nogle ret store chancer for at lave mål, men de får et mål der med kort tid før periodepausen, ikke? Og så får vi ikke spillet ordentligt med en mand på 200 målet før perioden. Ikke? Og, ja, så nogle mål lige før periodepausen, de er ret vigtige, ikke? Så kommer de ud med momentum, og ja, det var så det, der skete. Nu ligger I sådan en situation her, hvor der er slutspil lige om hjørnet, og der er en eventuel fjerdeplads at spille om. Er det måske lidt begyndende sådan slutspil jitters, nu når det ikke er noget, man er vant til her i Gentofte, eller er det bare sådan et one-off, at det bare var en dag, I ikke ramte? Nej, jeg ved det bare var en dag. Vi går jo efter at placere os så højt som muligt, det er målet. Nogle gange har man sådan en aften, som vi havde i dag, men det er ikke acceptabelt, og vi skal selvfølgelig analysere, og så bare glemme det, ikke? Og komme videre, og så er vi kamp igen på fredag. Ja. Der var også rimelig god opbakning her i halen i dag. Er det sådan, selvfølgelig er det ekstra sjovt at være Gentofte spiller her i øjeblikket, når der også er slutspiller om hjørnet, men giver det også sådan lidt ekstra ind på isen, at man rent bare skal kigge rundt og se, at der sidder andet end mor og far? Ja, der var god opbakning i dag. Vi sætter jo altid pris på vores trofaste fans, vi har, og vi har altid vores lille supporterklub nede ved siden af vores boks, ikke? Og der var mange af dem, der var mødt op i dag og flag og det hele, og det er selvfølgelig dejligt at se, og man er måske vant til at spille foran ikke så mange, og så det rører ikke en, så når der endelig så kommer nogen, og der kommer lidt flere, så giver det bare ekstra energi, så det var dejligt at se. Her til sidst, I ligger af point med Sønderjyske og har dem herhjemme, hvis på fredag. Det må være en kamp, som man tænder rimelig hurtigt på. Ja, det
jeg synes ikke, man skal sætte nogen kampe op og sige, at de er mere specielle end andre. Det er en kamp, som vil som helst andet. Nu er det så bare lige mod det hold, vi ligger lige med. Og det bliver en rigtig god kamp. Jeg tror, det bliver to hold, der kommer til at fejre utrolig meget. Perfekt. Tak skal du have. Det var slet. Ja, bang. Så er vi færdige her i Gentofte Skøjte Arena, hvor at Gentofte tabte til Esbjerg 0-3. Og det var vel ikke godt for deres slutspilschance. Nej, det var i hvert fald ikke slutspilschance, men for top 4 placering. Det var det selvklart ikke. Vi hørte Tor Dressler nævne her før, at nu er de et point efter, ikke? Og de er point med Vojens. Så det er jo selvfølgelig et slag i ansigtet, og en klar og fortjent sejr, som André Pisson også er inde på. Altså, de var der ikke i dag, og det synes jeg skinner ret tydeligt igennem, at det var Esbjergs kamp, den her. Det er jeg enig med dig. Vi skal lige beklage, hvis der lige er lidt skøjten. Det er ikke kampen, der stadigvæk er i gang. Det er kommende slutspilsfolk, der skal nok gøre sig bedre. Der er noget første divisions træning, tror jeg, der kører. Men bare, altså, vi stod og snakkede om, man kunne tydeligt se forskellen på de her to hold her til aften. Altså, det var en kamp. Altså, det lignede lidt, at det var drenge mod mænd. Ikke, at man skal forklare en Gentofte, fordi de har spillet flot hele sæsonen. Men man kunne godt se, at de var overmatch i dag. Jo, altså som du selv siger, drenge mod mænd, det var, ja, igen for at citere Tor Dressler, altså de kørte meget disciplineret, ventede på deres chancer, lavede to hurtige mål, og det kvæler jo meget hurtigt den hockeykamp, at man umiddelbart inden en periodepause kommer hurtigt bagud også, det, som André også siger, så er det bare svært at vinde i ligesomkampen. Så ja, altså soleklar og fortjent Esbjerg sejr, og ja, her på Hockeytime havde vi jo kåret dem til det hotteste hold. Det må man sige, ja. Det er, de i hvert fald hotte, de var hotte i dag, i hvert fald. Det var de, og Gentofte, altså jeg ville være lidt nervøs, hvis jeg var Arvid og Olof i boksen der. Altså der de skal give op, hvis vi så kampen mellem Odense og Sønderjyske i TV-kampen anden dag, hvor at det var rigtig slutspiltok, ikke? Esbjerg var der i dag. Jeg kan godt blive lidt bekymret for Gentofte. Jo, altså hvis vi ser isoleret på den her kamp, så kan vi godt, men André siger jo også, at det er et one-off, det er han sikker på, og det er også det, at Gentofte skal smide alle deres æbler den kurve, at det var et one-off, og at de er tilbage igen på fredag. Ja. Vi siger tak her for Gentofte Skøjte Arena, for kampen mellem Gentofte Stars og Esbjerg Energy. Tak for i aften.